sprog, frække billeder og børn, der får bank. Der er mange grunde til, at de her klip fra danske julekalender nok ikke var gået i dag. Øj, kan man se, hvordan man får børn? Så vær klar til at blive krænket for nogle julekalenderafsnit på den her liste, er altså ret slemme. Men inden vi kommer i gang, så husk som altid at abonnere på kanalen, inden Facebook-krigerne kommer efter os. I 2022 var det helt store samtaleemne flødebollerne i Pyrus Alle Tiders Julemand, som TV2 valgte at fjerne fra deres streamingtjeneste under anklager af blackfacing. Men de glemte vist helt at kigge på sangen I Kina Bor en Kejser, som synges i julekalenderen Pyrus Alle Tiders Eventyr fra 2000. For her må man vist også sige, at store dele af sangen kan ses som temmelig racistisk mod den kinesiske kultur. I Kina siger de pingeling, hver gang at de får ris. For med sætninger som I Kina siger de pingeling, hver gang de spiser ris, og ching chang chung, så kunne man lige så godt kalde kineserne for det mest racistiske ord, nemlig s***. Ching chang chung, i Kina bor en kejser. Den måde, de bruger ching chang chung, det kan de jo bare kalde os skæve øje. Og det gør man da også i Nissebanden fra 1984. Så man har fundet, hvordan er det gået med ham der skæve øje, hva'? Det var der, hvor skæve øje faldt i søen, og vi havde nær glemt ham. Lad os bare sige, at de her to racistiske julekalenderafsnit altså ikke var gået i dag. Og det er nok meget godt. DR lavede den her scene om, da Absalons hemmelighed blev genudsendt i 2010, fordi den simpelthen var alt for farlig for børn, der måske kunne finde på at kopiere Cecilie og Hubert. Flere forarvede forældre skrev til DR den 16. december i 2006, efter det 16. afsnit af Absalons hemmelighed rullede over skærmen, hvor man ser Cecilie og Hubert kravle ned i en kummefryser for at gemme sig for arkeologen Petra. Nu skal vi bare finde gemmested. Hubert fryser. For tænk nu, hvis et barn kopierede gemmestedet, så kan det nemlig ende rigtig galt. Det er mig derfor beklage scenen i oplægget til det næste afsnit dagen efter. Og da julekalenderafsnittet blev genudsendt i 2010, havde DR forsøgt at rette fejlen ved at klippe stykket ud, hvor Cecilie og Hubert kravler ned i kummefryseren. Og et billede af en kiste er i stedet tracket ind i scenen for at dække kummefryseren, for at få det til at ligne, at makkerparet gemte sig i den i stedet. Den scene var altså ikke gået i dag, men hvis du har DVD-udgivelsen Absalons Hemmelighed fra 2006, så kan du altså se den her scene, som altså siden er blevet ændret. I Nissebanden i Grønland er der flere scener, der er så drabelige, at de nok ikke var gået i en familiejulekalender i dag. For selvom Nissebanden i Grønland rigtig fint viser den grønlandske kultur, hvor man altså går på sæljagt, så vil man nok ikke vise en sæl blive skudt eller parteret på åben skærm i dag. Men det gjorde de altså i Nissebanden i Grønland, hvor man ser hele jagten og altså drabet på den grønlandske sæl. Jeg kan godt huske det. Han har skudt den. Nej, det er synd. Det er i afsnit 10 af den elskede julekalender, og i afsnittet dagen efter ser man også sælen blive skåret op og flået. Nej, se, nu skærer hun sælen op. Det er ligesom om hun tager en frakke af den. Vi har selvfølgelig lige valgt at sløre det her på YouTube, men afsnittet kan altså stadig ses i deres usensurerede version på DRTV. Ripsæl! Så skriv lige ripsæl ned i kommentarfeltet. I juleønsket fra 2015 var der nogle frække ting på menuen i Færgegrillen. Faktisk var det så frækt, at det ikke nok med, at det ikke ville være gået i dag, så gik den altså heller ikke på dagen, hvor afsnittet blev sendt på TV. For TV2 måtte nemlig hurtigt rette den frække menutavle i alle senere afsnit af julekalenderen, hvor menutavlen var synlig i skuddet. I det 6. afsnit af juleønsket kunne man nemlig på grillbaren, hvor hovedpersonen Raffi bor, se både ord som stiv og pis, og en masse andre ord, som jeg ikke lige tør at sige her på YouTube. Og hvordan kan sådan noget dog ske, spørger du? Jo, producenten af julekalenderen har udtalt til BT, at under en pause i optagelserne på Færgegrillen, har nogle fra filmholdet moret sig med at skrive diverse upassende ord på pristavlen. TV2 valgte derfor at sløre tavlen i senere afsnit, da den slags ord ifølge TV2's fiktionschef altså ikke hører til i en familiejulekalender. Brugen af blackface i film og serier har ikke været okay i mange, mange år. Faktisk har det aldrig været okay, da dette fænomen altid har været respektløst overfor bestemte kulturer på grund af dens historiske forbindelse til racistiske stereotyper. Og selvom traditionen for blackfacing har været størst i USA, så betyder det ikke, at vi ikke også har haft tradition for det her i Danmark. For det har vi desværre. Og så i vores allesammens elskede julekalender. Og her kan jeg med 100% sikkerhed sige, at den altså ikke var gået i dag. Der er blandt andet en scene i Jul i Juleland fra 1993, hvor Otto er klædt ud som en såkaldt hottentot i Kom og Leg-sangen. Vi kunne lege, at du boede på en øde ø med en pappegøje og en hottentot.
top. Der er også de dansende flødeboller i Pyrus Alle Tiders Julemand fra 1997, som blev fjernet fra alle streamingtjenester i 2022. Og så er der selvfølgelig skildringen af Mohammed i Jul på Vesterbro fra 2003. Og alle karma og alle kærlighed, tro og håber. Bamses Julerejse fra 1996 er der en ret uskyldig julekalender, er det ikke? Nej, for den 16. december af familiejulekalenderen sker der nemlig en ting, som nok ikke var gået i dag. For afsnittet hentyder nemlig til, at der foregår noget ret voksent mellem Elling og Drillenissen. Drillenissen skal gemme sig for Bamse, Kylling og Elling i det 16. afsnit af julekalenderen. Og det er han altså ud i, at han efterligner en statue og står helt stille på en pedestal. Og det er jo egentlig i sig selv ret sjovt. Men der sker bare lige det, at når Elling kommer forbi og laver, ja hvad ved jeg, med Drillenissens lændeklæde, så laver han altså det her ansigt. I må selv tænke jer til, hvad det ansigt betyder, men lad os bare sige, at den nok ikke var gået i dag. Jeg vil ikke have det. Vidste du, at det i Danmark har været helt lovligt at slå børn, hvis de lavede ballade? Og det kan man altså også se i TV2's julekalender, Brødrene Mortensens Jul fra 1998, hvor det flere gange bliver insinueret, at det er helt okay at give børn tæsk. De får en ordentlig røvfuld. Ja, sådan ordnes den slags bedst. Lige indtil 1997 var det nemlig ifølge dansk lovgivning fuldstændig lovligt. Loven hed revselsesretten, og den beskrev danske borgeres ret til at bruge fysisk vold mod personer, de havde myndighed over. Så det vil sige, at en skolelærer for eksempel måtte slå en elev. Hvad synes du, vi skal gøre ved dig, Vilhelm? Kan vi ikke bare gøre det på den hurtige måde? Den hurtige måde? Eller at en forælder måtte slå sit barn. Heldigvis blev det ulovligt at slå børn i skolen allerede i 1967, men der gik altså nogle år, før det blev ulovligt i hjemmet. Men nu må man altså ikke længere slå børn i Danmark, og derfor så var disse afsnit i Brødrene Mortensens Jul nok ikke gået i dag. Der er en del ord, man ikke må sige i dagens Danmark, men ikke desto mindre, så bliver de ord alligevel sagt i flere julekalenderafsnit gennem tiden. Og et af de ord, det er det meget ekstremt racistiske ord for en person med en sort hudfarve, nemlig... Og det ord, det er bare blevet brugt virkelig mange gange på dansk jule-tv. Det første tilfælde, vi fandt, var i Nisserne Tim og Tam den 1. december i 1963. Der er nisser over hele jorden. De gule nisser i Kina og Japan, de røde indianer nisser i Amerika, og de sorte nisser i Amerika og Afrika. Så var det Pyrus i Alle Tiders Julemand den 8. december i 1997. Kvindene langt færre lå og lod af gå i ro. Hvor så de latterlige ud. Man skulle tro, de var blevet døbet i tjære. Så Pyrus. Og det nok nyeste eksempel er fra Pagten den 2. december i 2009. Altså 2009! Vi fik nok snakket det og hans lille taberven. Og de her tre afsnit, de var altså med garanti ikke gået i dag. Må man nive serveringspersonalet i rumpen? Selvfølgelig må man ikke det. Men i det andet afsnit af Nissebanden i Grønland, så er det lige præcis det, der sker. Og den var altså ikke gået i dag. Der bliver ringet ind til sognerådsmøde i Holme, Olstrup. Og til den lejlighed serverer fru Fifi Jørgensen kaffe i det gamle forsamlingshus. Men her bliver rusuddeleren altså ret upassende. For efter fru Fifi Jørgensen har skænket ham en kaffe, så niver han hende lige i rumpen og smiler. Så cirkler jeg videre. Ja. Og der må jeg altså bare sige, at den slags opførsel altså ikke var gået i dag. For selvom fru Fifi Jørgensen hun griner lidt nervøs efter episoden, så er der altså tale om en seksuel krænkelse, fordi kvinden på ingen måde har givet samtykke til den. Hvis det afsnit var blevet lavet i dag, så havde brugsuddeleren helt sikkert fået en kæmpe MeToo-sag på nakken og måtte træde af som bestyrelsesmedlem i sognerådet. Så hold lige grabberne for dig selv, har brugsuddeler. Ja. Egon, Benny og Kjeld fra Olsenbanden er nok ikke det, man vil kalde mønsterborgere. De stjæler, banner og laver ballade. Og det har de faktisk gjort lige siden de var børn. I 1999 udkom nemlig julekalenderen Olsenbandens første kup, hvor vi møder de tre medlemmer af banden som børn. Og her er det altså ret uartige, faktisk så uartige, at deres opførsel nok ikke var gået på tv i dag. For den 13. december har Benny, Kjeld og Egon fået fat i et blad i biologilokalet over kroppens anatomi. Og her kan man altså se børnene kigge på fuldvoksne kvinder, uden noget som helst tøj på. Hej. Kan man se, hvordan man får børn? Og selvom vi har tradition for at være ret åbne i samtalen omkring menneskekroppen i Danmark, så var den her scene altså nok ikke gået i en julekalender i dag, hvor tre små børn kigger på nøgne kvindekroppe i et blad. Er det Jeg vidste det. Det er skide godt, Egon. Det er mægtigt. Skynd dig at se den næste video lige her. Hej hej!